Handsker, stropper. Folk har ofte fordomme over for folk, der bruger stropper eller handsker. I hvert fald, hvad jeg har erfaret. Jeg vil sige det sådan her. Handsker, stropper, det er dem, der ved, hvad det vil sige at træne, og dem, der tillader kroppen at respondere bedre på den træning, de laver. Det vil sige, tunge dødløft er enormt hårdt for nervesystemet. Hvis man ikke bruger stropper eller handsker, så er der nogen, der siger, så træner man ikke til greb. Jeg vil så omvendt sige, at jeg adskiller tingene. Greb, enormt vigtigt, ingen tvivl. Men jeg adskiller tingene, det vil sige, min grebs styrke øvelser, dem lægger jeg på dage, hvor jeg kører overkrop eksempelvis. Jeg vil gerne vise nogle øvelser her. Det første, det er så simpelt som en spand fyldt med ris. Jeg kører simple bevægelser. Jeg prøver at skabe al bevægelse i håndledene og i fingrene. Ser sådan her ud. Den første bevægelse kommer jeg ned. Prøver simpelthen at få risene til at eksplodere ved at klemme så hårdt som overhovedet muligt. Det vil jeg køre 45 sekunder til 1 minut. Alt hvad jeg kan. Virkelig prøve at springe risene. Den næste, ekstension af fingrene. Ser ikke ud af meget. Men giver vi her et skud. 45 sekunder til 1 minut. Kør de her 3 simple bevægelser af en cirkel af 5 runder og 3 øvelser. 45 til 60 sekunder, så arbejde. 30 til 45 sekunders pause. Den sidste, stikker hænderne ned, så langt ned som overhovedet muligt, og så kører bevægelsen med mine tommelfinger. Cirkler den ene vej, cirkler den anden vej. Stadigvæk prøve at få bevægelsen i hænderne og i håndledet, ikke i albuen. Virkelig cirkler. Simpelt, mega effektivt, og så redder din håndled og din underarm. Det andet man kunne gøre, vægtskiver, statisk, klemme på dem, for tid, små bevægelser, gå, farmers walk, whatever, men prøv bare at klemme alt hvad man kan, og så holde den for tid. En anden rigtig god ting er et håndklæde til dine chin-ups eller pull-ups. Og igen her, jeg træner selvfølgelig bevægelsen, det vil sige, at jeg træner enten chin-up eller pull-ups. Simpelthen træk bevægelsen. Men i og med at jeg bruger et håndklæde, så bruger jeg min underarm langt mere. Simpelt, men sindssygt effektivt. Det var 3 simple øvelser til at træne dit greb og dine hænder. Træn smart.